Åh, nu kan jeg se den. Lad mig lige se. Okay, den stak der, den må jeg se. Okay, kom så. Ram. Nej! Jeg missede. Jamen, så har vi jo ikke flere til det, jo. Har du ikke nogen? Nej! Jeg har to diamanter. Skal jeg smide dem væk for to interpearls? God idé. Okay. Fordi vi vil gerne færdiggøre det her. Vi ved godt, det ikke er helt at følge reglerne, men nu gør vi det altså. Lidt. Hvad fanden er det, vi laver? Nej, vi må jo ikke gøre det der. Vi må ikke bygge en bro hele vejen over til. Men jeg sagde ikke noget om, at vi ikke må gå tættere på. Kom så, Rasmus. Ja. Jeg tror, det er enden af mappen. Au, jeg er over, jeg er over. Den der, hvad står der på skiltet? En interpearl slime. Now kill that dragon with your mighty balls. Okay, hvor skal vi så hen? Vi skal herned, og så skal vi hen til starten. Whee! Okay, jeg er herned. Ja, så skal vi tilbage til starten og dræbe Ender Dragon. Dun-dun. Skal vi? Ja. Var det ikke kun, hvis vi havde lyst? Ja, det er sådan, mappen afsluttede så også. Vi havde lyst til at, eller hvis vi ville, så måtte vi gerne gå der til tidligere. Men den skal besejres for at klare mappen. Så jeg gætter på, at vi har på en måde klaret mappen. Vi har klaret første del af mappen. Okay. You left at Island 11. You are ender pearl specialist and own this part of the map, ja, selvfølgelig. Ender Pearl Specialist. Specialist. Ja. Vendelig på mig. Jeg tager dem. Det kan jeg også. Undskyld. Okay, hvad er det her? Climb over to the end pole. Okay, vi skal bare klatre op her, så er det over. Wee! Don't cheat, I'm onto you. Okay, så klar, fordi han er nøgen, fordi han faldt lige og blev nødt til at dræbe sig selv. Ja, åbenbart mistede. That's beside the best, så hvis du hopper i først, så får du dine ting. Nej, fordi jeg har hoppet ud. Oh my fucking god. My fucking god! Okay, jeg har en idé, bare giv mig et diamantsvær, jeg havde. Diamantsko, bukser. Bare fordi vi snyder, så... Det er faktisk ikke snyde det her. På en måde. Snak. Jeg lige vil godt det der. Du fik et diamantsvær, ikke? Hvorfor skal jeg have det her? Fordi vi snyder. Nej, det er ikke snyde for... Okay, fint. Så her, hvis du giver dig min brystplade. Så får du den her. Eller hvis du giver mig din brystplade, så står vi lige sådan der. Jeg har fuld. Du har fuld hvad? Fuld. Jeg mangler en for at få fuld i rustning. Og jeg mangler en anden for fuld, så det er fint. Okay. Og du har dit mandsværk. Ja. Okay, så det er fint. Og så havde jeg et par få bøffer, men vi deler bare maden. Så det er ikke nær så meget cheat. Jeg har nogle meloner her, du kan få noget rødt kød. Har du ikke en ovn? Hvad? Har du ikke en ovn, eller var det mig, der havde den? Det var mig, der havde den. Ovnen! Nå, ja, det var Stenny dig, der havde den. Nej, vent, jeg har den. Og så kan vi lige stege maden. Vi sætter noget speed på her.
Så er vi tilbage. Okay, så lad os få slagtet den drager. Hvor den så er en... Hvis der er en drage. Ja, burde vi endelig ikke have set dens liv lige nu. Jo. Oh shit. Hallo? Herre numsedrave, kom frit frem. Vi gør der ikke noget. Vi vil bare lige slaske dig lidt med vores svær. Åh, oh, der kom livet. Og der er han. Hvor? Lige ovenover os. Afhængig af, hvor du er henne. Jeg han er lige derovre. Ja, jeg kan godt se den. Jeg er ikke blind. Okay, nå, det er vel på tide at få dem hernede. Uha, så lad en arv. Det er vildt. Do. Altså ikke episk musik, ikke episke dværg. Det er faktisk også fedt, at der laver den lyd. Stadigvæk, det er dig, der sang den lige før, så... Do. Okay, så det var de pile, jeg havde. Nu blev vi nødt til at bruge den manuelle metode. Wow. Jeg har ingen klokke. Nej, det har du nu. For jeg har minet noget fra spawn af, mens jeg ventede på dig. Hvad? Wow. Jeg har fået tinnitus i øret af en eller anden grund. Tinnitus? Piven. Ja, jeg ved godt, hvad tinnitus er, men hvordan? Det ved jeg ikke, hvordan. Okay, den er ikke. Den er langt væk. Au. Ah. Og vent, at jeg kan bygge. Nej. Er der en derop? Ah, fucking. Hvorfor den er på... Ej. Oh my god, teleporterer. Fucking! Au. Kan vide, at man kan slå dem ihjel med æg? Det tror jeg ikke, du skal regne med. Jeg så ellers en gøre det på et tidspunkt, det var ret sjovt. Aha, der var nogle blokke der. Jeg kan lave blokke ud i det her glowstone dust. Sådan der, og jeg har et maleri her, så bare for sjov skyld, så går jeg overhænger det på det her, den her søjle her. Støjle? Støjle, det er et ord. Stå op. Det er pænt. Bad for dig. Det er sådan en mand, der står og holder sig op på skulderen. Au! Med mig der er det sådan en flag. Okay. Og så fandt vi ud af, hvad der er hvad. Du bygger dig op med smør. Ja! Deal with it. Ja, jeg ved godt hvorfor, men altså... Den smukkeste blok. Okay, ikke lige den form for den. Aha! Au! Der er en derovre, der ikke er helt færdiggjort. Har jeg noget mad? Ja, gerne. Ah. Og ned igen. Det var tæt på. Og den er lavet der meget nødig mod Endermans, hvis de jagter den. Pas på! Åh, han stak lige så hovedet op gennem stenen. Okay, der er en derovre. Ah, fuck! Fuck! Ham! Wow. Nej, jeg er ikke fucking flere. Det F-ord bliver brugt mange gange i denne episode, tror jeg. I hvert fald af mig. Jeg tror i hvert fald, vi skal sætte en bibel. Ja. Held og lykke, for jeg kom nok til at fyre den F-bombe af mange gange. Au. Dig på T2, dig! Hvorfor taber de ikke deres fucking perler? Perler? Hvorfor taber jeg aldrig deres klunker? Okay, jeg har kun et halvt liv tilbage, så det er ikke mig, der kommer til at bruge den i hvert fald. Okay, har du en blok? Skade 3 liv. Han kommer. Tænd! Spring! Nej! Mickey! TNT! Han er her! Fucking... Der er en enderman efter dig. Ah, den er efter dig, nu er den efter mig. Ah! Wow. Jeg prøver at hjælpe, okay? Kom så. Kom med nu. Nej. Det var det sidste stykke TNT. Jeg så, han kom imod os. Har du TNT? Nej. Okay, så
er det i hvert fald ikke den måde, vi får skadet. Hvor er lavaen? Der var den. Ja. Ja. Ah! Der var han. 72 er han på nu. Hvad er det, du laver? Det ved jeg ikke. Der er et eller andet skade mig. Ja. Det er i. Uah! Og en drag. Fyt, fyt, bap, bap. Hvor fuck? Den lava der, sørg for, at indermændene bliver distraheret på andens verden. Og så et slag mere, og så begynder vi på æggene. Se, så drejer han bare uden drøm. Selvfølgelig må jeg ikke dreje rundt. Det er sådan, han lyder. Hej, jeg er Winter Dragon. Hej, jeg kan godt lide at flyve rundt. Ups. Jeg vil lige så flyve ind i dig og flytte dig. Jeg fabber. Kom. Det ved jeg ikke. Han er stadig. Der var han. Nu kommer han. Der kommer han. Et slag. Lad være. Okay, nu er det ikke tid. Nu er det helt klart, det ikke tid. Han har 6 liv tilbage. Kommer han der? Der kommer han. Okay. Han har 4 nu, siger den. Det var næsten det. Det var det samme, han havde næsten. Ja, han må have haft 5 før, så. Nå, der er ikke noget at gøre ved det. Vi må besejre Enderdværken i vores 1-2 survival med æg. Kun ikke. Vi samler så mange æg, vi kan. Vi skal samle 200 æg plus, så. Nå, men se senere, dværggrise. Åh, for at se guld dværggrise dag.